Okay, hej folkens. Velkommen til vores første Unturned episode. I dag vil vi prøve noget helt nyt, som jeg først lige har hørt om, som T fortalte mig. Det er at putte folk i håndjern simpelthen. Og jeg har fået den ærepas på nøglerne, så de ikke bliver væk. Men vi går mod Monka 20, selvom jeg ikke bryder mig så meget om byen. Det gør vi så alligevel. Jeg håber, der er noget godt i banken. Hvor ligger den så? Ej, så har de engang en bank. Løgn. Jamen, hvad har de? Pin. Ligesom hende der dame med pin. Okay. Ja. Det er diverse snak. Glem det. Okay, så er vi tilbage igen. Der kom lige en teknisk afbrydelse, og jeg har lige fundet sådan en mærkelig fælde. Hvem finder på at sætte en fælde på trappen? Kom du op? Jeg tog døren. Hvordan har de selv tænkt sig at komme op? Hvordan har de selv tænkt sig at komme op? Uden at dø. Kom i gang. Gant. Ja. Jeg er allerede gået videre. Jeg er hernede. Okay. Til hvor er vores næste rejsemål? Altså, vi skal ind i Simpelthen løgn. Jeg gider ikke Monka 2. Ja, som I ved, Unturned er et basalt overlevelsesspil. Vi skal finde nogle ting for at overleve. En seddel. Står der alt muligt, som jeg ikke gider læse. Reb. Ret unødigt. Hvad har vi ellers? Rebjus og grønkål. Den vil jeg gerne have. Vil du det? Ja. Tog du ikke min økse? Jo, men jeg vil ikke have den alligevel. Altså kniven vil jeg ikke have alligevel. Ja, juice. Jeg tror, de har opdaget os. Det er bare en fornemmelse. Zombierne. Eller jeg fik den gule, undskyld, gjorde du med det? Okay. Jeg sniger mig, så de ikke opdager mig. Nej. Vi sniger os på tog. Det er den der gamle sang der. Vi sniger os på tog og glid. Over til. Det er bare løgn til. Det ved du lige. Nu står jeg jo tilbage med alt ansvaret. Der startede stressful. Tag de ting, du vil have. Diving tank. Ja. Hvor ting, du vil have. fedt. Du kan trykke G, og så kan du se alle de ting, der ligger der. Tag mine nattesynsbriller. Og dykkerbukser, det kan også være godt. Dykkerbukser. De der. Og den der riffel der. Riffelen vil nok også være god at have med det. Ja. Hatten vil også nok være god at have. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Og handcuffsene og nøglen.
Her har vi lige 3 handcuffs. Og en til nøgle. Og noget mere juice. Og en gulerod. Og noget mere juice. Er der mere? Ja, den der går. Hvor skal vi lave sådan base? Det ved jeg ikke helt. Så vi laver det dernede i der cave. Ja. Og mig og TV har lige besluttet, at vi skal base ned i Pirate Cove. Okay. Ja, det bliver spændende. Malte, kan du ikke tage, hvad den hedder, en backpack, skal jeg tage en med sig? Ja. Malte, kan du ikke, hvad den hedder, Cobra-magasiner, kan du ikke tage dem? Jo. Tag et Cobra-magasin. Jamen, der Jo, jeg havde nogle på mig. den her virker. Den her virker. Der er Cobra. Nej, det er ikke mere. Okay. Vi er på vej op til T. Han spawnede i Stratford. Så der håber jeg, at der er benzin nok til. Ja, der er nok ikke benzin nok. Nu er vi så 0%. Nu begynder vi at stoppe op. Lige foran en farm. Lad os gå ind og kigge på det. Det kan være, de har en traktor. To lader, dobbelt loot. Ja, det var kun en planter. Det er jo ikke rigtig noget loot. En master key. Så sniger jeg os på listen på 2. Hvad? Den gik bare væk. Nej. Men stadig. Le. Okay, den her le, den er mega god. Prøv at se, hvor hurtigt den slår. Okay. Lige inden vi går videre med Unturned, så skal jeg lige give jer en henvisning til, når I er på YouTube, så skal I op i søgefeltet skrive Pong Dance. Det er en rigtig god sang. Husk at gøre det. Og så skal I sige det til jeres venner og familie. Og alle I kender. Hvad? Jeg vidste ikke, man kunne tage vand fra en brønd. Vidste du ikke det? Nej. Det er det, du bliver lavet om til. Ved du godt, Malte? Du ved godt, Det er så de to. Så er det så de tredje buer, jeg finder. Nu har jeg lige fundet nogle flere buer. Jamen, det er jo fedt. Kan du ikke give mig et våben? Ja, jeg har en crossbow. Du kan få en master key eller en bue. Jeg vil egentlig ikke have den her. Det vil jeg gerne have. Okay. Så kan jeg tage den her bue. Tag den med til mig. Ja. Godt. En tophat. En til E. Skal jeg tage den med til Markus? Eller skuffe ham? Jeg vælger at tage den med. Putter noget af det her herned, så får vi vist nok plads til det. Det går så ikke.
Okay. Markus fortæller lige, at det er lige meget. Og han bare kan... At det bare er fuldstændig ligegyldigt med sådan en mega sejt. En seng, og den er clean. Jeg må hellere gøre sådan, at de ikke spawner. Det tager noget tid. Gider ikke til. Eller noget juice. Og noget korn. Okay, videre hen til T. Vi er på vej. Vi er på vej. Selvom distancen den er stor, så kender jeg ikke mere denne her sang. En by. Charlottetown. Jeg kigger lige hos politistationen og hos mekanikeren. Det kan være, at de har noget nyttigt. Når jeg mener nyttigt, så mener jeg sådan virkelig noget, jeg kan bruge. Lim. Det kan også være nyttigt. Der er så nogen, der har valgt at sætte en lampe herinde, simpelthen. Yep. Yep, der er lige plads til den. Så er der så nogen, der har valgt at køre hen med en brandbil. Man kan se, at der er store grupper af zombier. Især dernede. Og en gascan på 1%. Den er så heller ikke plads til. Jeg sætter bare den der plante. Kommer enten senere. Nu fik den lige 100% mystisk vis. Så har jeg ikke mere plads til det. Hvad sker der? Ovenpå. Jeg har konstant pladsmangel. Men det går nok over på et tidspunkt. Hvad? Døde det? Hvad? Brug for det der lige, og jeg har ikke brug for 2 tape. Sådan der.
Okay. Jeg har lige aftalt med til, at vi mødes ved piratgrotten. Og der er mega lidt inde faktisk. Der er faktisk kun også inde. Det er også sådan lidt trist, at det er PvP, fordi vi er faktisk, den er faktisk 54 minutter over 12. Ja, og den er snart 1 om natten. Så der er ikke rigtig nogen, der spiller på den her tid af dagen. Trist. Lige før jeg giver mig til at grave. Nå, vi skal op til den der antenne. Der må der ligge nogle gode ting. Og der er simpelthen nogen, der har valgt at bygge hus der. Jeg vil vide, hvem dem er. De har så simpelthen valgt, at de ikke vil bygge broer. Og de har en kiste uden noget. Se heroppe. Nej. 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 Nej, der er ikke rigtig noget. Der er en kniv, men det er jo ikke rigtig nyttigt. Der er den så piratgrotten. Vi må snart håbe, at T han kommer. Vi kan kun håbe på det. Ja, så tror jeg simpelthen, den ligger her. Ja, det gør den så. Så sådan nogen, der har valgt at bygge en dør midt ude i luften. En gang en platform, man kan stå på. Og så er der nogle sten med nogle snask ind i. Det ligner jord. Som jeg ikke rigtig... Hej, så er vi tilbage. Te er kommet, og vi har skaffet lidt ting. Jeg har været oppe og hugge lidt træ. Vi klipper lidt i videoen, så I ikke skal sidde og vente en hel del. Ja, det var bare det. Der er sådan lidt at ske. Og T, du er nødt til at sætte det, fordi jeg kan ikke finde ud af det. Det bliver ved med at være rødt. Og det kan jeg ikke have. Kan du se, hvad jeg mener? Hvad? Det er floor. Man kan ikke bygge noget på floor. Der skal være floor, før man kan bygge noget. Nej, du kan fribygge. Så det er heller ikke så dyrt. Jamen, Du har lavet det forkert, mand. det ved jeg godt. Hvad? Tag på jorden. Skal man så tage tag på jorden? Det sådan noget. Jeg har ikke nogen økse, så det er sådan lidt øv. Men det vil starte helt herinde. Jeg går lige op og hugger lidt træ, mens T får fikset det med huset. Jeg håber, han kan fikse det. Og det var T, der sang. Det var godt nok
er et godt hus. Ja. En. Det var hvad jeg fik. Det er nok til at lave en til. Nok til at lave en til floor. Lad os se, hvor lang tid han er kommet. Fedt. Jo, sæt den lige her. Jo. Sæt den lige her. Jo, vi er i gruppe sammen. Jo, ja. Lige nu er vi nået til det chokerende øjeblik, hvor T, han har simpelthen svigtet mig. Så han skiftede sig ud af min gruppe. Det gør mig sådan lidt ked af. Jeg græder nu. For at støtte mig, så her i nødens stund, hvor T han har skiftet gruppe, så husk at like vores video, og bare gå ind og sige til jeres venner, gå ind og se den her video, og like den bagefter. I må også gerne skrive nogle kommentarer, hvis vi skal lave noget lidt anderledes næste gang. Så det her, det skal jeg nok se igen, når vi begynder at slutte. Men vi skal lige have lidt mere untønt. Men alt det du lige har sagt der, det klipper vi fra. For det er godt. Det er lort. Alt det du lige har sagt hjemmefra. Nu tænker jeg på det. Shit. Sådan, alt det du lige har sagt, fra da vi sagde, okay, nu til at komme tilbage, og så til nu, det skal vi have klippet af, for det er ikke godt nok, og du skal ikke sidde og sige, det er mig, der synger. Okay, du starter bare. Okay, så er T kommet tilbage, vi har skaffet nogle ting, og vi er begyndt at bygge vores hus ved den her svævende dør. Sådan lidt underligt, men vi har fundet et ret godt skjulested indtil videre. Det var så det. Hvis I godt kunne lide videoen, så giv det et lille bit like. Vi håber I kunne lide videoen. Hvis I ikke kunne, så smid et dislike. Og hvis I gerne vil have noget lidt anderledes næste gang, så skriv en kommentar. Vi ses næste gang, folkens. Hvad så?